Hej alle Viborg-fans. Vi glæder os sindssygt til, at I kommer på stadion igen. Men inden det, er der lige nogle ting, I skal huske. I skal selvfølgelig have enten billet eller sæsonkort med, og det kan I have fysisk, eller I kan få det på mobilen. Og så skal I have et gyldigt coronapas. Det kan I have enten fysisk, eller via Min Sundhed-appen. Så skal I huske jeres sygesikringsbevis, eller en anden form for ID. Og som vi alle ved, så skal vi selvfølgelig have os mundbind på, når I ankommer til stadion, og når I bevæger jer rundt. Men så snart I sætter jer ned, så kan I godt tage det af. Og det sidste. Husk at spritte af, og hold god afstand. Vi ses fredag.